Ej, hvad er det så? Nogen, der er optaget. Jeg optager dig. Jeg kan godt klippe det, hvis det er. Og så tager vi bare plads, eller hvad? Ja. Rasmus, vi kan godt blive plads, hvis det er. Hold nu kæft, Ej, Jack. okay. Starter musik. Der kommer musik nu. Vi er alle sammen mødt op i dag for at finde ud af, hvem der skal være den flotte Genimod Servers præsident. Ja! Undskyld. Jeg tænkte bare lige på savledreng en gang, sorry. Så først, Hold da op. jeg vil gerne give jer alle sammen en stemmeseddel. Fedt. Må jeg stemme på mig selv? Vi skal gå igennem reglerne lige om lidt her. Der laver det der. Reglerne er som følge, at vi stemmer en Hallo, efter opfør dig. en efter... Godt det der. Efter at vi har hørt de to kandidaters tale. Men kan du ikke lige sige til alle skal godt, som man kan have? Jo. Hvem er kandidater? Jamen, alle var ikke... Alle der er kandidater må gerne unshift, og alle der ikke er, må gerne shift. Så vi kan se, om der er kandidater. Jeg tror, Okay. jeg kan i dag. Rasmus og Humble. Tre kandidater. Jeg vil gerne have Sergej op som den første. Klap, giv en hånd på Sergej. Fedt. Fucking nice, det W der. all, mand. Fucking stiler. Jamen, jeg vil gerne have, at I skal stemme på mig. For hvis I stemmer på mig, så vil jeg gerne indføre nogle af mine politikker. Som følger er, at jeg vil gerne bandlyse alle dunjakker på gymnasier. Og jeg vil gerne bandlyse alle former for hatte og ansigtsbeklædning. Fordi at jeg ikke kan lide, at de her udlændinge, de kommer med den her... hvad hedder det nu? Hvad fanden hedder det? Den her dominatrix-kultur, som det nu har. Altså, det der Israel. Det er sådan set det. Giv en hånd på Sergej. Det næste, vi har vil gerne have. Kan vi få ham der i bagerste række fjernet? Nej. Vilas. Vi venter lige på... Nej. Allman går helt amok. Allman. Gør lige sådan her. Man må ikke... Det er for alles sikkerhed. Han skal på ham der. Hvad er det for Rasmus, jeg kommer op. Jeg er sådan en endnu til Rasmus. Hvad sker der, mand? Ja, ved du hvad, det skulle godt det der. Det er godt over. Ej, drenge, jeg skal tage fra en Pikachu. Han her. Nej, hallo! Okay, det er ikke så godt det der. Lav Pikachu. Bare vent med kassen til du... Ja, det kan lidt waiting musik. Sådan noget, det kan jeg godt. Nej, hvorfor er den ud? Okay. Faktisk, jeg har lige fanget en Pikachu hjemme hos mig. Nice. Hør den her. Han er dog fucking lort. Fucking dårlig Har vi Rasmus på vej, Jenny? Ja, han fik endnu på. Skål, Rasmus! Han skal på ham der! Nej. Han er killer foran mig. Emil, du er nødt til at behave. Ja, savle. Og den får til noget, så kommer der. Og når jeg siger til dig, at jeg bandlyser alle dunjakker og ansigtsbeklædning. Jo, du er klar over, at jeg er sådan... Hvorfor er jeg sådan skaldet, ikke? Så jeg har kasket på for sådan en. Jamen, jeg er ligeglad. Altså, du kommer fra et land, hvor det er præget med en dominanskultur. Nå, sorry. Nej. Hvad laver du, Vilas? Okay. Ja, bare banke, altså. Okay, man har ret til protection. Det næste, jeg gerne vil høre op, er Bjarne Arne. Giv mig en hånd, gutter. Giv mig en hånd. Her, dreng, vent lille gave inden til alle. Her. Skål. Lapis. Er det bribe? It's a lapis. Hvad sker der der? Vilas. Waterboarding. Der er waterboarding, dreng. Skræd ham, dreng. Er sindssygt? Lapis. Han har et sodom. Fik den politikeren lige reddet? Han er allerede tog. Nå, lad os høre, hvad du har at sige. Ja. Han er bare glad for at være der. Jeg er glad for at være her. Jeg er glad for at stille op. Jeg vil hjælpe det her samfund ved at gøre det bedre. Kapitalismen er en god vej. Men ikke den eneste vej. Stille, når der er tale. Giv mig glas. Emil vil få fængselsstraf, hvis han dræber endnu en uskyldig person.
Og så vil jeg gøre samfundet meget bedre. Jeg vil lave farme, og jeg vil hjælpe de fattige. Nice. Jeg kigger på dig. Seriøst. Nej. Ej, savledrengen. Nå. Så han bag mig. Giv en hånd til Johnny, giv en hånd til Johnny. Ja. One shots. Som vores sidste kandidat. Der kommer en handicap til Johnny Johnny. kigger på mig. Sidste kandidat er vores allesammen Big Hva? Black Coin. Ja, drengene. Det er fucking usøst, det der. Ja. Sæt dig på Jeg har det. ADHD. Jeg har ADHD. Derfor. Ja, tag noget medicin for det. Jeg er savdrengen er stillet op, fordi at jeg har lagt mærke til, at der er mange terrorister på serveren. Og derfor laver jeg et Som fængsel og en casino, så folk kan ind og game. Og vi har Twin Towersen, så jeg gider ikke have den her terrorisme. Kan du godt lave en LA? Laver Ella. LA bare? Nej, ikke LA. Jeg laver en statue af Ella. Så Ja. den kommer nok til at tage 100 blokke bred. Jeg snakker om LA, jeg snakker ikke om LA. Jeg laver en 100 blokke bred statue af Ella, og 100... Kan du ikke lave en shoesbar, faktisk? Kan vi ikke have en shoesbar? Undskyld, hvorfor er der ikke taletid? Vil I drenge, nogen af der er 5 stykker 3 på jer? Nej. Ja. Ja, Altså, kan jeg lige... Tak. Nej, han gik ind igen. Satans. Hvorfor var ham der? Jamen, jeg skal bruge ham til farmen, faktisk. Nå. Og drenge, jeg vil gøre det rigere, fordi de riger ikke rige nok. Så må man som særlig, så bliver noget godt. Hvorfor? Nej, vent lige. Men jeg har et Nej, spørgsmål sig her. nu stille. Nej, sig nu stille. Der er ikke nogen spørgsmål til tale, det er bare tale. Så særlig større, det forbier det. Godt. Giv en hånd til Villas. Wow, hvor dybt. Fuck dig, Vilas. Jeg skal ikke fjerne min dør. Jeg stiller et Jeg synes, vi spørgsmål. skal have en spørgerunde. Skal vi have en debat? Vi skal have en debat. Jeg har faktisk Jeg synes, vi skal have en et spørgerunde, så en kandidat går op, og så får man lov til at stille spørgsmål. Jeg har... Skal vi ikke have debatten? Skal vi ikke have debatten? Nej, jeg kan... Kan jeg godt bare mine en jukebox? Bjarne Arne, hvem vil du gerne debattere imod? Vilas? Jeg vil gerne have spørgsmål, faktisk. Ja, jeg har et spørgsmål, Johnny. Kan jeg godt mine en jukebox? Eller Bjarne Arne. Men Jeg har et spørgsmål. Ja. Jeg har et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Vent, en af Bjarne gangen. Arne. God sag. Bjarne Jeg starter. Jeg er Arne. først mig. Nej, fuck nu af, din... Sagen. Fuck af. Jeg starter. Nej. Man tager en hat på, hvis man har et spørgsmål. Okay, Han er hatten. nej. Lad os med hatten. Morses burde først Skal have du det for noget lort. opsat? Hej. Jeg kan godt klippe det, hvis det er. Mit spørgsmål er sådan, er din hudfarve rigtig eller falsk? Jo. Det hjælper Det er jo meget, et det meget- er kapitalistisk nok at lege for mig. Det er jo et meget filosofisk spørgsmål, kan man sige. Man skal jo se på verdenssituationen lige nu. Så der er ikke noget rigtigt eller forkert svar her. Men det er den rigtige, det her. Koldt. Okay, hey, Bjarne Arne. Så Stærke, han har et spørgsmål. Jamen, vi er enige om, du kiggede på ham bag mig, da du sagde, du ville hjælpe de fattige, ikke? Jo, prøv at se, om han er helt oppe i toppen. Hold da op. Okay, fedt. Det var det. Har vi andre spørgsmål? Kaster med weed, man er I sindssyg? Der er nogen, der har spørgsmål til mig? Eller skal vi debattere, eller? Og jeg vil gerne... Jeg har Tak for din tid, tak for Jeg- din tid, jeg- tak for din tid. Jeg vil stoppe al bandekriminalitet. Okay. Sergej, kan vi få dig op på podiet? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Det er ham, jeg stemmer på. Nogen, der har nogle spørgsmål til Sergej? Nogen, der har nogle spørgsmål til 90's. Sergej? Ja. Øj, Sergej. Hvem Tag har hat på, spørgsmål hvis til jeg har mig? spørgsmål. Tag hat på, hvis jeg har spørgsmål. Tag hat på, hvis jeg har spørgsmål. Hej, Ja. jeg er først. Et... Er du Hold da faktisk op, det var mig. dansker? Nej. Okay. Men jeg... Jo. Næste spørgsmål. Bjarne Arne. Hvad vil du gøre for det her samfund? Jeg vil bandlyse dunjakker og ansigtsbeklædning. Jeg er ansigtsbeklædning Næste på. spørgsmål. Jonathan. Nej, ikke Jonathan. Vilas. Hvorfor sagde du ikke hej til Ella? Jamen, det er Jeg har fordi... spørgsmål. Det er fordi... Nej, jeg må lige... Det er fordi, at hun kommer fra udlandet, og det udland, der har simpelthen den dominanskultur, så vi ikke har tænkt sig at acceptere på den her server. Derfor har jeg ikke har lyst til at hilse på hende. Og plus, hun elsker dunjakker, så det er bare sådan et og en. Okay. Mhm. Næste spørgsmål. Ja, Nora. Yes, okay, så du sagde, at du fjerner alt ansigtsbeklædning, ikke? Eller hovedbeklædning, alt det der. Ja. Nu har jeg kig på min kamera. Kig på min kamera her. Hvilket kamera? Jeg kan ikke se nogen kamera. Jeg er i gang med at tænde det, hurtigt. Hvilket Er det ikke det, kamera? der kun er sådan 4 pixels? Jo, prøv at se. Kan du se, jeg har den her i håret. Se. Jeg kan stadig ikke se, hvad du har. Er der sådan et hårbånd?
Prøv at, hvis det er noget, hvis det er nogen form for ansigtsbeklædning eller hat, så er det et nej. Det er rigtigt. Det er fedt, super. Og du fucking pakker mig. Okay, ved du hvad, det er okay. Men det er præcis den slags kultur, jeg ikke har lyst til at tolerere under mine politiske ting. Så, hvorfor? Hej, Vilas. Nice. Nå, var det det? Ja. Fedt. Yes. Vilas, jeg vil gerne have dig på podiet. Yep, sig Bandy. Jeg elsker bare det her throat her. Okay, Hvad kan vi fuck lige... er det, der sker? Fokus her, sagen, det kan I gemme til. Hey, af med armor. Ja, jeg med det faktisk. Nogle spørgsmål? Nå, ja, det er gud, ja. Nå, Noah? Er du rødhåret? Ja. Hvorfor skulle vi så stemme på dig? Hold da op. Er din hårfarve ikke grund til, at vi ikke skulle stemme på dig? Nej, det er en radikale spørgsmål. Det er sejt overhår. Jeg skal lige se listen. Der var en, der kom til at sætte... Det var bot dial. Nice. Hvorfor fik jeg ikke noget musik, da jeg var på snak, altså? Jeg vil ikke engang med at bygge det her. Er det spørgsmål? Bjarne Arne? Nej. Nej, så sagde jeg først. Saki, hvad er dit spørgsmål? Altså, det er bare sådan mere i forhold til mine døre. Ja. Hvorfor skal vi tage mine døre? Jeg ved ikke, hvem der gør det. Som borgmester skal jeg nok sørge for, at der sker noget med dem. Nej, men jeg vil ikke have, der sker noget med mine døre. Jeg vil bare have, de er der. Jeg skal nok sørge for, at der sker noget. Jeg vil ikke have, der sker noget med dem. Det skal bare være der. Gør også, det var ham, der slog først. Der var også pakker. Saki, flytter. Ja. Øj, Bjarne Arne, spørgsmål? Ja, 2 spørgsmål. Hvad vil du gøre med bandekriminaliteten i det her samfund? Jeg ved, der er en, der stjæler rigtig meget. Jeg laver et fængsel, og så sætter Mel som inden, og så kommer de ikke ud, Johnny. Jeg mener det. Okay. Der kommer i fængsel. Clea bliver også dræbt snart. Nej, joke. Hvad vil du gøre? Jeg laver et bedre hjem til Clea, og jeg beskytter hende. Hvad vil du gøre med det her korrupte samfund? Med at... Der er en snigskytte derovre, mand. Marvin! Gaddamis præsident! Kandidaterne bliver skudt på. Ej, det er Charlie Kirk. Ej, det er Charlie Kirk, det der. Det er Charlie Kirk, man, han overlever. Nej, jeg stopper, jeg stopper. Lige nu, det der, Emil. Nej. På med armor. Fuck, man. Det var næsten første på Kirk-fight her. Rasmus har et spørgsmål, kan jeg se. Noah, sæt dig nu fucking ned, dit ADHD-barn. Johnny, jeg laver alle perker på serveren, Johnny. Det er mit svar. Hvorfor noget? Hvad? Nej. Eller, Okay, så har jeg et til spørgsmål for jer. Rasmus, du kigger en forkert vej. Spørgsmål. Ja. Rasmus? Vilas, hvad vil du gerne gøre med currency her på serveren? Hvad? Spændende. Hvad sagde Det var jeg? faktisk virkelig godt spørgsmål. Hvad vil han gøre med currency? Med hvad? Nej! Let's go! Joke. Valutaen? Jeg må godt flyve. Jeg må godt flyve over og gøre det. Jeg må godt køre fejl. På mig, Vilas. Nej, jeg stopper, jeg lover det. Rasmus, hvorfor kigger du? Fucking kig på mig, bro. Jeg dør, please, Marvin. Jeg vil beslutte, at al valutaen skal være enten poisonous potatoes og diamonds, og for at gøre det færre, så må man ikke have mere end 160 blokke af potato-land. Ellers... Nej, nu! Det var lidt for tidligt. Nej, det så har man simpelthen for meget potatoes, så bliver currencyen helt... Bjarne, sæt dig ned. Altså, meget har jeg ved her. Tak for Meget har svaret. jeg lige nu ved. Du har 240. Det er 80. Så er godt. Og det kommer vi til at rense af, hvis jeg bliver borgmester. Vi gør alt for alt det potato der. Currencyen tænkte jeg skulle være poisonous potatoes eller diamonds. Eller jeg har lige et lille spørgsmål, Vilas. Ja. Nu sagde du jo, at du vil udrydde alle perkerne på serveren. Ja. Vil det inkludere folk som for eksempel Marvin, Noah og jeg? Jeg ser ikke som perker. Jeg er rigsperker. Men jeg kommer ikke til at udrydde perkerne alligevel. Det er kun sådan et lille hemmeligt projekt. Jamen, okay, Vilas, kan vi ikke lade min dør være, tak? Jo, jeg skal nok fik. Nu dræb ham bare. Bas ned. Jeg bliver her. Okay, jeg kommer ikke til at dræbe alle perkerne. Jeg elsker, indvandrere og sådan noget. Okay, nu betragter du mig som en indvandrer? Nej, det gør Nu kæft, Emil. selvfølgelig ikke.
Nå, sådan der. Kan vi ikke recreate det bagefter, når vi lige har stemt? Jeg kommer ikke til at gøre noget med indvandrerne. Jeg kommer til at give dem et godt hjem, men hvis de er lidt for aggressive, så putter dem i fængsel. Fedt. Ligesom i... Ja. Jeg siger Nora, bare søvn. spørgsmål? Har du spørgsmål, Nora? Tæller rispærker som perker? Nej. Så må Der vi er dele med- bestemt. Sushi-mærker til dig. Af med armor! Af med armor! Let's go! Ej, Marvin, bag dig, Marvin. Kig. Hvor- Gratis diamonds. Emil. der stemmer. Nora. Ind i Orlo, ind i Orlo. Der er diamond til dig, Nora. What? Okay, min. Jeg vil gerne bede dig sætte dig ned. Sæt dig på den. Ej. Bare lad den køre, Emil. Bare lad den køre. Nej. Var det nok på debatten til at stemme? Ja. Jeg vil gerne sende Emil ind som den første til at stemme. Emil, Skal jeg? kom. Jeg har ikke Der engang hørt. Hvordan skal er jo det? være lidt sikkert her. Har du et stykke papir, Emil? Må jeg ikke? Nej. Marvin. Nej, Hvorfor ikke det? noget, ikke noget. Okay, Har du papir? Gå hen i boksen. Kom ind i boksen her, Emil. Box? Kom ind i boksen. Emil, ind i boksen. Ind i boksen, Emil. Af med armoret. Og der Rasmus, Du er ikke Orlo mere. Du er ikke Orlo. Det har jeg ikke plads til. Jeg har for meget på mig. Det er jo til dig, Rasmus. Okay, fint nok. Hvad er det? Så må du gerne navngive den, og så droppe ned i hopperen. You know what it is. You know what it is. Jo, må jeg låne din bue? Jeg Jo. Jeg må ikke skrive... Nå, jeg skal lige på den først. Skal du skrive, hvem du stemmer på? Ja. Det er faktisk intenst. Og så har Du du må lagt ikke ned i kigge. hopperen. Læg må ned ikke i kigge. hopperen. Det er mig, der... Jeg skal Skal du gå væk? ingen, der snyder. Jeg stemmer ikke. Hallo, snyderen! Emil, Clea har ikke stillet op til valget. Nej, Hallo. men... Du får den lige igen her, så prøv lige var igen at det ret skrive okay. til. Kandidaterne er Bjarne, Arne, Big Black Coin eller Sergej. Jeg føler, du glemmer det Sergej. sidste D. Vilas! Hvad? Marvin, hvorfor ser du ikke min fulde navn? Hold dig i ro. Jeg er i Også ro. dig, Johan the Man. Marvin. Den er godtaget, den er godtaget. Du må gerne sætte dig ned. Sergej, Ja, du må gerne komme og give din stemme. Jeg er Sergej. Aha. hvordan gør jeg det? Au. Og Bro, har du papir? jeg var til at Ja. smadre Så mus kom ind herind, kom ind i, altså hvor du ikke holde øje, kom herind i boksen. Ja. Nå, jeg skal... Du må okay. ikke, du må ikke sidde og kigge på andres votes. Jeg har heller ikke gjort morstyk, jeg ikke har. Du får et slag, hvis du ikke stopper lige nu. Morstyk, jeg ikke har gjort det. Au. Du er racist lige nu. Fedt. Sådan der. Marvin, skulle du bare have den, eller hvad? Nej, du skal droppe ned i hopperen. Nå, sorry. Op. Der er lige noget waiting musik på. Ja, godt. Sådan der. Nice. Nora, jeg vil gerne have, du Kom kommer så. og afgiver din stemme. Jeg har virkelig Jeg er meget lyst til at sulten, komme level from- base. Bang, jeg er sulten. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Hvad er det der? Hvad er det der? Anna Møller! Du skal være med. Har du med? Har du med? Jeg har det her tilbage. Har du afgivet din stemme? Ja. Okay. What the fuck? Hallo! Jeg vil gerne have den næste komme op. Vilas, kom op og stem. Aura. Hold dig i ro, Nora. Nej. Vilas, ingen våben. Sorry. I to slapper fuldstændig af nu. Ind og stem, ind og stem. Du har papir, ikke? Ja, men så smider det ud. Okay, så... Ja. Emil. Man Jeg stemmer tager- på sig selv. Kigger. Nå. Må man stemme på sig Nej, selv? man må ikke stemme på sig selv. Mener du det? Ja. Er det ikke dumt, at dem, der... Vilas, du screenshare, hvis du screenshare. Er det ikke dumt, dem, der er sådan kandidater, de... Jeg skal nok få øje. Jeg lukker screenshot off. What the fuck, den baby zombie? Hallo. Jeg har stemt Au. på en af de andre to. Kan vi ikke lige sove, en eller anden? Må det da Nej. tage en hel dag at lave valg? Jeg har taget 2. Rasmus, du må gerne komme og afgive din stemme. Der er en zombie. Au, for helvede, jeg er ved at dø. Thank you. Nej, dreng, der brænd! Nogen, der lige kan løbe hen til, hvor bikuberne er, så bare lige sove hurtigt. Det gør jeg. Det gør jeg. Nice. Fuck, det var Aura, det der. Det er ikke en god taget stemme, det der, Jenny.
Hvad? Eller Rasmus, det er ikke en god til at stemme. Men man må da ikke Hvem har sætte sig han stemt på? Hvordan er det ikke det? Man må ikke stemme på sig selv. Hvad snakker du om? Det er ikke en god til at stemme, det der. Jeg stiller jo ikke engang op. Nej, du skal jo stemme på en. Det gør jeg sgu da også. Der er ikke nogen, der hedder det, der du stemte. Okay, det står jo ellers i hans navn, men fint nok. Eller den er ved at dø. Så lad være, altså, Vilas. Rim, bror. Dræberen, jeg skyder. Nej. Ja, han er god til at... Er der ikke en, der mangler at stemme? Mig? Ja, Arne, kom op og stemme. Afgiv den sidste stemme, muligvis afgørende stemme. Og Satan. Og hør, det bliver også meget dramatisk nu, musikken. Ja, kom ind. Kan man ændre sin stemme? Nej, man kan ikke ændre sin stemme. Nej. Mm-hmm. Nej, Emil, ikke nu, ikke nu. Nej, det var en joke, det var en joke. Det var en joke, Vilas. Kommer den, Johnny? Kommer den i dag? Ja. Hvor dropper jeg den? I hopper den under dig. Hvorfor bliver det med? Hvor fanden er den herovre? Okay, gutter, sæt jer ned. Skal jeg... Er du sikker på, at der ikke er nogen, Ja. Tak Tak først, man må Over mig, alle hvem er sammen. over mig? Ja. Hvem er kigger ovenover mig? Jeg kan godt se din stream Men nu. jeg har et spørgsmål, Marvin. Ja. Hvad sker der, hvis... Så kan der blive udskrevet valg. Okay. Den første stemme. Vi tager en random en. Hvem siger stop? Stop. Bjarne Arne. Let's go! Nej. Jeg dør nu. Hvem gør det der? Hvem gør det der? Hvem gør det der? Hvem gør det der? En stemme på Bjarne Arne. Sig stop. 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 Nogen, der har mad. Big Jeg har noget mad. Black Coin. Wow. Okay, jeg føler jeg ikke. Okay, jeg tror, det var tæt på med mig. Sergej, sig stop. Stop. Big Black Coin Oakley. Ja, det er det. Kom nu lidt. Jeg er for president. Hvis I måske Clear fik en stemme, før jeg gjorde. Det er det, du har sagt gay i dit navn. Vil du not Altså, like nogle af... that? Stop på Stop festen. Bjarne Arne. 2-2. Nå, GG boys. Så. Sidste stemme. Sig stop. Er det sidste? Det er den sidste. Er der kun 5? Nej, der er to sidste stemmer. Sorry. Men er vi ikke Stop. på serveren? Jo, men jeg har ikke stemt. Stemt. Hvorfor er du ikke sådan noget? Fordi jeg er trustworthy man. Jeg synes, jeg vidste det. Så. Big Black Coin. Der er intens der. Sidste stemme kan ryge ud Stem på i mig nu. stemmelighed. Og hvad gør vi i stemmelighed? Fight to death. Vi tager det. Hvis nogen af jer til Robinson. I tilfælde af stemmeligheden afgøres dysten i en duel. Ja. Oh crap. Orks, jeg var ikke engang... Ja, bro, Orks bro. Jeg var ikke engang stemt på, bro. Af valget af Minecraft-serverens valg august 2026 er Big Black Coin! Okay, så laver den. Winner speech, Ja. winner speech. Jeg har ikke flere pile. Jeg har nogle pil. Og så skal vi lige lave den recreate. Så, Og der er en sej pil, ved det her. men hvad var det, han spurgte om ham, der spurgte om spørgsmålet? Ikke endnu. Hvad var det, han spurgte om ham, der sagde det der til counting? Nå ja, hvor mange skyderier har der... Er det ikke sådan noget, han spørger om? Jo. Hvor mange skyderier har der været i USA de sidste år? Counting or not counting gang violence? Du er ikke low nok. Han er ikke low nok. Hvor low er du? Nej, så... Nej, det er Nej, flot, så Marvin. ødelægger du det bare, Marvin. Undskyld. Er det Kirk? Nej, vi skal genskabe den jo. Vi skal lige genskabe den. Sorry. Jeg vidste ikke. Jeg spurgte dig, så svarede du ikke, så tænkte jeg, at du må være godt kunne klare det.
Kommer du ud, Vilas? Se, det var skørt der. Så forfærdeligt valg, jo. I'm a faggot, I'm a bitch getter. Er der ikke lige en, der kan stille sig op? Jeg skal lige prøve at ramme mit aim herfra. Jeg skal jo være sådan langt væk. I got you. Okay, det kan jeg ikke. Lad os prøve at stille dig op. Hvorhenne? Her der. Hvordan? Nej, jeg har... Her, jeg er klar. Havde den ramt, den der? Hvor var med hjelm? Og Bjarne? Den har jeg ikke. Jeg har ikke den hjelm. Hvad har du? Diamond hjelm. Nej, det har jeg ikke. Sikker? Er du sikker, hun ikke ligger nede i itemhopper? Okay. Altså, jeg har kun en Pred EV og Unring to Many, der er min. Dreng, der er nogen, der har min hjelm. Her, den ligger her. Nå, du skal lige til armoret af igen. Skal det? Ja, vi skal lige lave den. Jeg fylder lige mit inventory ud, så jeg kommer til at tage nogle af ting. Gør lige Vilas slow, så. Ja. Du siger bare stop, Vilas. Jeg er på 7 hjerter, jeg er på 6 hjerter. Jeg er på 4 hjerter, 3 hjerter. Det er fint, det er fint. 2,5. Jeg er 2 hjerter. Et halvt nu. Jamen, så det er fint. Det er nok. Mhm. Jeg lægger lige alt mit liv ned, når jeg hopper. Ja. Okay. Alright, alle sammen. Det er mig, Charlie Kirk. Jeg stiller et spørgsmål. Hvor mange skyderier har der været på serveren de sidste år? Counting or not counting gang violence. Nej! Pas på, mand! Det er terroristattack her, mand! Nogen der klippede det der, Savledreng, han er død! Gør vi jo. Savledreng er gået bort, mand! Hvad skal vi nu gøre? Og Bjarne, du kan lige få lov til at se stemmerne her, så du ved, at jeg ikke har snydt dig. Selvfølgelig. Ja, lad os kigge på dem. Hvor er der to, der hedder Big Black Coin plus Clear? Ja, der er to, der skrev det samme. Nej, det er bedrageri. Nej, det er ikke. Der er 6 stemmer. Der er 2, der skrev Big Black Coin plus Clear. Hvem skrev også det? Jeg skrev det. Ja, nu skrev det. Godt. Men jeg har ikke fået alle. Altså mig, min forstår, hvem der er bedst. Det er the dream couple. Ja, altså mig og... Hvad? I love her. Altså, Clear og mig. Står i navnet. Der er de. Ej, det kan jeg. Emil, han fronter dig. Ja, jeg laver en clear-statue. Hvor er I henne? Så lær en Ella-status, sådan en burger. Der er jo ikke plads til den her på serveren, den tager for mange gigabyte. Counting or not counting game. Marvin, har du min stemme? Det var meget hyggeligt. Det ved jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Pis. Det er Rasmus, der tog den. Ej, lad være, jeg dør. Rasmus, har du min stemme? Ej, helt seriøst, tager dig sammen. Fake it. Ej, Nora, jeg har et halvt liv. Jeg